Hej, jeg hedder Helle Egholm, jeg er parcoach, og jeg hjælper forskellige par med forskellige temaer i deres samliv. Og I har mulighed for at få et godt og harmonisk parforhold. I har mulighed for at kan inspirere hinanden og til at få gnisten tilbage. Og I har mulighed for at forandre den verden, som er jeres. Og jeg kan hjælpe jer med at få de problemstillinger frem i lyset, som I har gået og tumlet med garanteret i lang tid. Det kræver, at I har fokus, og I har et fælles ønske. Og I har garanteret forsøgt rigtig mange gange. Og I har så været to om at udvikle en problemstilling. Og I skal så også begge to være med til at løse den her problemstilling. For det er imellem jer, at tingene sker, og vi skal også løse det imellem jer. Hvad er det for problemstillinger, jeg har hjulpet folk med? Det er nogen, der har været ude og haft noget utroskab inde i deres parforhold. Det er skænderier, det er kommunikationen, der er gået helt i ged. Det kan være, at der inde i familien er kommet en eller anden form for misbrug. Det kan være splittede familier. Det er dine, mine og vores børn, hvor det kan give nogle vanskeligheder i forhold til at få det til at fungere. Kan vi undgå konflikter? Det kan man ikke. Og alle har konflikter. Vi skal bare være gode til at løse dem. Hvor der er mere end en person, så er der mulighed for, at der opstår en konflikt. Og man siger også, at 69% af de konflikter, vi har, de er faktisk evigt tilbagevendende. Det er de samme ting, man går hen og bliver uenige om. Og det kender jeg, og det kender du garanteret også. Tag fat i det, før at tingene er løbet af sporet, og sådan at der ikke er mere gnist at arbejde med. For hvis der er noget gnist tilbage, og hvis man vil det her begge to, så vil jeg meget gerne hjælpe jer med at få jeres parforhold til at fungere igen. Hvorfor brænder jeg for at hjælpe par? Det gør jeg, fordi jeg selv er voksen skilsmissebarn og har flere af mine familie og omgangskreds, som har været igennem skilsmisse. Og mit mål med forandringsforløb som det her, det er at lave nogle positive resultater i forhold til at blive gode til at tage konflikter. Fordi det kommer vi altså ikke udenom. Vi har konflikter i ægteskaber og i samliv og med andre mennesker. Når vi er mere end en, så har vi konflikter. Men jeg vil meget gerne stille mig til rådighed for de af jer, som har lyst til at arbejde med det her. Hvis I er indstillet på at tage en snak om de her ting, og indstillet på at arbejde med tingene, så er jeg sikker på, at vi kan hjælpe hinanden. Det kræver jeres fokus, og jeg har redskaberne.